I dag er velkommen til min video, Lauras video, sammen med Emilie. Og det er pisse. Og vi prøver bådene, som du sagde. Laura, styr dig for helvede. Prøv for helvede. Vi kan ikke ud af det. Det kan man godt, men der er ikke styr på det. Og det går sådan virkelig godt med to sang her siden af. Og senere vi oplever, at vi også tager en video i træstammerne. Og det gør vi også. Selvfølgelig. Det kunne jeg aldrig glemme. Træstammer bliver med det både. Nu kommer der nogen til se. Og der kom så nogen igen. Men nu er der nogen, der sejler baglæns. Og det ved jeg faktisk ikke helt, hvorfor de sejler baglæns. Jeg tænkte bare lige, at det ville være hyggeligt, når det var, at vi lige sad i den her båd og filmede det. Men lige om lidt, så skal vi op i måske Torshammer, hvis der ikke er fucking meget kø. Ja, og så filmer vi også der selvfølgelig. Men vi holder rigtig godt fast i den. Så filmer vi måske, I træstammerne. Ja, men det kan godt være, at kameraet det bliver lidt vådt. På grund af, at man bliver våd i Torshammer, ikke? Nej, det synes jeg, det er alt for synd. Og hold op. Der er meget vand lige her. Eller mange mennesker. Okay, klar til at blive mørkt. Nu bliver der nu bliver der mørkt om tatooen. Ej, det bliver faktisk bedre lys. Synes jeg. Jeg holder min film. Men så nu kan jeg lige folde den her ud, det kan være. Hvad laver du? Ja, jeg prøver at se, om jeg kan stå. Nej, det kan jeg så ikke. Eller Laura, eller man gerne kalder Elle. Ja. Eller Lau. Nu kommer der nogen i Emil. Jeg skal da hjem til hende og sove i dag. Ja, Emil hun skal hjem til mig sove, som hende vi sidder ved siden af, som også filmer med sin telefon. Og hun har også en YouTube-kanal, men hun kan bare ikke huske, hvad det hedder. Men det starter med Emilie. Jeg holder en lille kort pause. Ses. Men Og nu indhælder vi nogle andre. Lau! Derovre. Lau!